Jeg skal redegøre for, hvad et økosystem består af, hvad der menes med et stofkredsløb, og derudover også give eksempler på samspil mellem biologiske faktorer og abiologiske faktorer. Ja. Til at starte på det her, der vil jeg gerne bruge figur 1, som skal forklare, hvad et økosystem er. Altså vi har netop vores planter, eller vores primære producenter, som der netop er fotoautotrofer, der bruger sollys som energi til at omdanne uorganiske stoffer til organiske stoffer. Og så har vi så også vores konsumenter, eller vores planteædere, som der jo så spiser hinanden, altså generelt spiser levende ting, og de har så kun respiration, hvor der de frigiver CO2 og vand. Ja. Og så har vi de her svampe, eller nedbrydere af forskellige slags, som der netop tager, hvor primærproducenterne de omdannet organisk stof til uorganisk stof, så omdanner nedbryderne organisk stof til uorganisk stof. Og så kan vi jo køre igen endnu en gang. Ja. Fordi vi har alle de her døde planter og dyr, og det skal vi jo gøre et eller andet med. Og så kan den der mega smarte nedbrydende, de kan komme og lave alle de her organiske stof om til noget, som planterne kan benytte til, at vi kan starte det her kredsløb igen. Det er også derfor, det hedder et økosystem. Fordi det er ligesom et samspil mellem det organiske og miljøet, fordi det ændrer sig jo alt efter, om det er i jord, eller i vand, eller i luft. For man kan ligesom godt sige, at det er delt op i sådan den levende del, og den ikke levende del. Ja. Og så stofkredsløbet, kan man lige sige, det er en cirkulering af grundstoffer fra en ting til et andet, hvor det så drives af solenergi. Ja, altså det vil sige, det, sådan, det veksler med at indgå i sådan uorganiske stoffer og organiske stoffer, fordi det ligesom bliver omdannet fra planterne og fra nedbryderne. Ja, og ja, så går vi så videre til figur 2, som hvor man ligesom kan se nogle planteceller, som der får noget energi. Netop igen fra ligesom stofkredsløbet her. Og så laver de noget fotosyntese, og så omdanner den her celle det så til kuldioxid ilt, hvor at dyrene ligesom bruger det her kuldioxid ilt til respiration. Så bliver det jo netop omdannet igen fra ilt til kuldioxid, og så kan plantecellen bruge det igen, og så kan de ligesom køre hinanden i gang, hvor de så netop får plantecellen den startenergi fra solen, hvor der så noget af energien fra dyrecellen, der så kommer ud som varmeenergi, kan vi se herovre. Og så hvis vi skal snakke lidt om de abiotiske faktorer og de biotiske faktorer, så kan vi ligesom sige, at de abiotiske faktorer, det er sådan de ikke levende faktorer, som der kan påvirke en eller anden form for en organisme. Det kan fx være solstrålen, som her med lysenergien, eller med nedbørene, der er temperaturen er, hvor meget ilt der er i luften, eller hvor meget, altså, hvor høj er strømmen i et vandløb, for eksempel. Så altså, det er sådan lidt de grundlæggende livsbetingelser for, altså sådan, hvor et organisme den ligesom lever hen, hvor man kan sige de abiotiske faktorer. Det kan fx være andre dyr eller andre planter. Så for eksempel, at de kan skygge for noget sol, selvom de har brug for noget sol. Eller at de udleder noget ilt, tager noget ilt, og så bruger lave respiration, og så skal de ligesom slås med hinanden. Hvor det her, det er jo netop figur 4, undskyld, et rigtig godt eksempel på, fordi vi kan ligesom se, hvordan vi har nogle abiotiske faktorer i form af alle de andre planter, der er hernede i det her vandløb, hvor at de de abiotiske faktorer, som der er så sådan, hvor meget strøm der for eksempel vil være i den her sø,
eller ja, vandløb, hvor de biotiske, det er de andre planter, der er hernede, hvor mange fisk der er, og om der er plads til dem. Ja, men man kan sige, at de abiske faktorer skal være bundforholdene, hvor bundforholdene bestemmer ligesom, hvilke planter og dyr, der kan leve i det her vandløb. Fordi hvis det for eksempel var med grusbund, så ville der være rigt med dyreliv og planteliv. Men hvis nu det havde en mudderbund, så ville det være rigtig svært for der ligesom skal gro ting i det her vandløb. Ja. Så var det næste spørgsmål, så er jeg også skulle redegøre for processen af respiration og fotosyntese og analysere, hvilken betydning de har for et økosystem, hvor vi skal til udgangspunkt i vandmiljøer, hvor vi kan inddrage sådan begrebet brutto- og nettoprimation. Altså der med at bare snakke om respiration. Altså kan man sige, at det er ligesom, det er ånding. Det er altså, hvordan altså sådan, organismer ligesom optager ilt, og hvordan de udskiller kuldioxid og vand, hvor at, fordi ilt er jo en rigtig, rigtig vigtig del for organismernes sådan iltforsyning, og det, fordi det sådan bruges til at forbrænde nogle kulhydrater, nogle fedt og nogle proteiner, og det er jo netop her, hvor der så dannes de her kuldioxid og kvælstofholdige stoffer og vand og sådan nogle ting. Og hvor sådan, hvis vi kigger på en anden her, figur 3, så kan vi ligesom se, hvordan for det første så sker det her i en cellens mitokondrier, hvor vi har først noget bruttoprimær produktion fra noget fotosyntese, som der ligesom er alt, den producerer. Hvor noget af det her går så til respirationen, altså at den skal kunne trække vejret, og den skal kunne leve, men hvor at så næsteprimære produktion, det er sådan, det er væksten, altså hvor meget fedt den kan lave, hvor meget DNA den kan lave, hvor meget protein. Ja. Og hvor man kan sige, at derimod, at fotosyntesen, det er en sådan kompliceret sådan biokemiske processer, som der ligesom gør, at planter og alger og cyanidebakterier, sådan, de kan omdanne det her kuldioxid til organiske forbindelser med hjælp af netop solenergi. Så det er egentlig bare, ja, den kan lave sukker og vand, eller ja, glukose, som den netop kan bruge sammen med nogle andre næringssalte til at lave den her bruttoprimære produktion. Hvis jeg skal analysere sådan, hvilken betydning det har for et økosystem, så kan vi ligesom tage udgangspunkt i nogle vandmiljøer, så kan vi se, altså bruttoprimær produktion, det er jo netop den her sum af de her organiske stoffer, der bliver dannet ved fotosyntese. Og hvis det er, at vi får nogle ekstra næringsstoffer, som for eksempel algerne kan bruge, at vi har både den her høje ilt, som de kan benytte, så kommer der mere plads til, eller mere overskud til, at de ikke bare skal bruge det hele på respiration, men så derved så bliver deres nettoprimære produktion større, og derfor så vokser det en hel masse mere, og så bliver det svært for konsumenten, når de andre dyr ligesom at leve, fordi der bliver så iltmangel længere nede. Og det her, det kan fx komme i hvert fald landbruget med noget nitrat. Hvis vi så går videre til spørgsmål 3, hvor vi skulle forklare, hvad vi påviste i øvelsen, fotosyntese og respiration i en vandplante, og forklare, hvordan vi gjorde det. Vores første teori, det var, at vi havde 2 glas, som vi nu ser til venstre. Ja, det indeholder koldioxid og en indikator, fordi der er dansk vand i, så bliver væsken gul. Og så den, hvis planten så burde lave fotosyntese, vil jo bruge noget CO2 i reagensglassen, og så derfor vil væsken blive blå. Så derfor, fordi den har været lys, så har den lavet fotosyntese, fordi det kan være for lys. Men den, der har været pakket ind, ikke vil lave det. Hvor vores anden hypotese, det var, at der var postevand og indikator, og hvor den, der så er pakket ind i cellepapir, vil den så ændre sig fra blå til gul. Den indikator vil ligesom reagere på sure og pH-værdi. Og var vi simpelthen så heldige, at vi endte med at få det her resultat, så derfor var netop vores hypotese korrekte. De ændrede fra os med skyld, der blev lavet fotosyntese i
lys og respiration i mørke. Så det var heldigt. Men vi har jo selvfølgelig også nogle fejlkilder ved at gøre det med den her metode her. Vi kunne for eksempel ikke have sat proppen helt 100% på, så det løb påvirket af omgivelserne. Eller det kan være, at vi har prøvet for meget danskvand i, så den vil ikke kunne nå at ændre farve, fordi det simpelthen tager noget længere tid at forbruge den mængde af CO2. Ja. Og det kan være, at den plante, der måske var i almindelig lys, ville blive stresset. Og der ville den lave mere respiration normalt, for at reparere sig selv. Og derfor vil farven måske ikke skifte til gul, som vi ellers havde forventet. Men det gik jo meget godt, fordi det gik jo, som vi havde forventet. Så det er en god metode. Tak for det, Vivi. Du må hygge dig.